Vi er vant til alt grød. Det er sådan noget sødt noget, hvor vi hælder sukker eller sirup eller andre ting oveni. Man kan altså også godt spise grød, der er lidt salt. Nu vil jeg lave en grød, der bare er... Der er en ren grød, men til den grød vil jeg prøve at lave det, man i Sønderjylland kalder lidt døbelse eller duse. Hvilket vil sige, det er flæsk, stikflæsk uden svær, som jeg skal i mindre stykker. Spruner godt på panden, og så når det er færdigt, så tager jeg flæsket af og putter lidt hakket løg på. Men først så skal vi lige have grøden op at koge her. En del korn, som er havre, rue, indkorn og emmer, og de sidste to det er hvedesorter. Gamle hvide sorter faktisk. Og så to gange vand. Jeg vil sige, det her det er en gammel bunderet. Nu kan vi ikke altid være helt sikre på, at de har spist det samme, men de har haft flæsket, de har haft løgene. Og det er en meget simpel ret. De skal have koges op med lidt salt. Så skruer man ned, og så skal det have en 20-25 minutter. Når man laver sådan noget korngrød her, så skal man huske at røre i det, for det kan brænde forfærdeligt på. Men mens det står og bliver klar, så vil jeg ordne min løg og mit kød. Det er sådan et godt stykke flæsk, så man kan se, så har den stadig ribbenene her. Hvis man er på en arkeologisk udgravning, det man kan finde, når man graver, det er de ben, der står og skærer ud her nu. Kødet selv er selvfølgelig helt væk. Men ben kan alligevel vise lidt om, hvad man har spist, og hvornår man har spist det. Man finder det i kogegrupper. Og i anden, før vi bliver kristne, så finder man det faktisk også i gravene. Og man blandt andet kan se, at man har lagt hele skinkestegen ned. Så der har været noget mad til rejsen bagefter. Nu skal jeg lige de her ben ud først. Det her kød det er lidt saltet. Man kan også bruge røget kød. Og hvis man bruger røget kød, så får man formentlig mere smag i det. Det her det er mere stikflæsk. Men det er igen, hvad man synes er bedst, og hvad man har. I det hele taget, når man laver sådan noget som det, jeg står her og fumler med her, så gælder det om, at man bruger det, man har, ligesom man altid har gjort. Det der med, at man skal have bestemte mængder og bestemte ting, når man laver mad, det har man ikke kunne i et samfund, hvor det hele handler om, at man skal dyrke tingene selv, så har man brugt det, man har haft. Nogle gange har man så været heldig at kunne få fat i noget, som måske er lidt finere eller importeret fra fjerne lande. Men det meste af tiden har man bare haft det, man selv har på sine marker, og hvad man har kunne samle ud omkring i buske og hegn. Det har man så til gengæld også vidst, hvornår det kom, og man har vidst, hvordan man skulle bruge det. Men man har også vidst, hvordan man skulle gemme det. Jeg har for meget kød her. Så meget skal jeg ikke bruge. Sådan noget døbelse, det er bare lige til, at man har lidt til at døbe sin grød i, så der i hvert fald har lidt smag. Jeg tager cirka halvdelen. Så skal den her fjernes, men ikke alt det fede nedenunder, fordi det er det, der giver smag. Og det er også det, jeg skal bruge, når jeg skal stege min løg. Så skærer jeg det i mindre stykker, i sådan nogle små firkanter. Man kan faktisk se, at det her det er hjemmesaltet, fordi den har en rød her og sådan lidt mørke herinde midt i. Når man starter det der, så starter man med at stege sit flæsk. Altså, når man laver sådan en dybelse her, og det skal steges meget, meget hårdt, fordi alt fedt skal faktisk steges fra, så du får de her kødstykker tilbage. Så det kan altså lige tage et stykke tid, og det kræver altså lidt varme. Når fedtet er smeltet fra flæsket her, så tager man sin løg, som man har skåret i sådan nogle skiver. Så hælder man dem i, og så koger man dem i fedtet. Det er en meget, meget fed omgang, det her. Det skal man altså lige tage med. Til gengæld så er grøden i sig selv jo mere. Det skal stå og koge og stege, til løgene er blevet bløde. Så det var altså lige 5 minutter endnu, før de er færdige. Men grøden her, den er faktisk ved at være der. Og igen, det er en god, solid kost. Ligesom meget af det andet, man laver på den her måde. Det er tung kost. Så skal man altså også regne med, at man har skulle lave meget. Man skulle arbejde meget. Nu er det sådan, min grød er færdig. Som man kan se, det har ligesom samlet sig. Man skal ikke tage sig af, det er lidt bestandt. Sådan her, det er bestandt.
Jeg går lige lidt rundt i den. Hvis det skal være, kan man hælde lidt ekstra vand ved. Men nu ved jeg, at det næste det er rimelig flydende, fordi det er så, der er så meget fedt ved. Så det gør jeg ikke. Så vi tager lidt grød herop her. Så skal jeg have det her flæsk op. Man kan se, at løgene er begyndt at blive de bløde nu. Man kan godt stege den lidt længere, det kommer an på, hvordan man vil have sine løg. Og der kan man så gøre det, at man tager lidt over. Hvis man vil det. Eller man kan tage noget ved siden af, så man så ligesom døber sin ske i. Fordi det her, det er skemad. Nu spiser vi sådan noget her, jeg har regnet for en middagsret, men grød er en heldagsret. Du kan få grød om morgenen, man kan få grød til frokost eller til middag, og man har fået grød om aftenen. Og nogle gange har der været kold grød, fordi det har været grød, som har været til års, som man så tager lige og enten varmer op, eller simpelthen serverer den kold med noget varm øl eller varm noget andet ovenpå. Det har været simpelthen standardret den på landet, alle steder.